Vi skal ind og besøge Herman nu. Herman han er lige kommet hjem fra hospitalet. Han har været indlagt, han har været svimmel. Og han har også haft noget forstoppelse. Og nu skal vi lige ind og snakke med ham og høre, om der er noget, han sådan har brug for hjælp til. Okay. Det ville være fint, hvis du kan tage lidt notater, mens vi er derinde. Det skal jeg nok. Kom bare ind, døren er åben. Tak for det. Goddag. Goddag, Herman. Ja, goddag. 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 Bliv du bare siddende. Ja, tak. Ja, tak. Jeg hedder Birgitte. Jeg er social- og sundhedsassistent. Jeg har taget min elev med her i dag. Det håber jeg er okay. Så hun lige kan være med og se. Ja, hej. Ja, goddag. Nå, Ja, lige nu. ja, jeg tror det er godt. Hej. Ja, Jeg hedder Ellen. goddag. Vi kan forstå, at du lige er kommet hjem fra sygehuset, Herbert. Herman. Jeg har været en tur på hospitalet for noget undersøgelse. Ja, Ja. træk du lige til at komme lidt hjemmefra. Ja, der var lige noget, der ikke var, som det plejede at være for sådan en som mig. Men det var ikke noget særligt. Det var ikke noget Det var særligt. ikke noget særligt, nej. Nej. Og nu er vi hjemme. Ja, vi er hjemme ved Albert. Ja, jeg kan se, du har brug for det. Ja. Vi skal jo snakke lidt med dig og høre, om der er noget, du sådan har brug for hjælp til. Nej, Albert og jeg, Albert, vi klarer os også to. Jeg tænker egentlig, Albert og jeg, vi klarer os egentlig lidt fint. Ja. Er det okay, vi stiller lidt spørgsmål alligevel? Det er jo derfor, I er her. Det tænkte jeg nok. Jeg sidder undskyld min dårlige manier. Sæt jer endelig ned. Det hører sig jo til. Jeg har læst, at du har haft lidt forstoppelse på hospitalet her. Hvordan går det? Det er jo ikke noget at snakke om. Det er jo ikke noget. Jeg fik godt nok sådan noget her med. Jeg har fået noget med hjem. Ja. Det er i hvert fald vigtigt, at du får taget det om morgenen. Ja. Det kan hjælpe. Også om morgenen. Jeg er ikke helt lige. Jeg er ikke lige helt kommet i gang endnu. Jeg har måske glemt lidt, hvordan jeg egentlig skulle gøre det. Men jeg har også fået nogle papirer, men jeg har ikke helt lige sat mig ind i dem endnu. Det kan vi i hvert fald hjælpe dig med. Det er i hvert fald vigtigt, at du har taget din medicin her om morgenen, fordi det kan nemlig også hjælpe på det, hvis du går og døjer lidt med noget svimmelhed. Det er Albert, det er rigtigt. Det er meget lidt. Ja. Det er ikke noget at snakke om. Det er ikke noget at snakke om. Det er bare lige at få det der pulver hældt op i et glas vand, og så tage det om morgenen. Det er som det. Jeg kan også se, at du har tabt dig lidt, mens du har været på hospitalet. Hvordan går det med at få lavet mad? Har du noget i huset? Lidt har man jo altid i huset. Vi vil rigtig gerne hjælpe dig med at lave en indkøbsliste, så du kan få hentet noget mad hjem. Var det en idé at gøre det bagefter? I vil hjælpe? Ja, meget gerne. Det vil vi gerne. Og også noget til Albert. Albert kan også få på indkøb. Det vil vi gerne. Det vil vi da gerne tage. Det finder vi ud af. Hvad så med hjælp til personlig pleje? Det klarer vi selv. Ja. Fordi det skal du jo vide, det er jo det, vi er her for. Det vil vi meget gerne hjælpe med, hvis du har behov for det. Sådan noget klarer en herre selv. Det Og klarer ellers så finder vi ud af det, så må vi snakke om det igen. Hvad så med at få luftet Albert? Hvordan går det med det? Så han ikke går og tisser igen? Jamen, Albert og jeg, vi klarer os da i hvert fald, Albert. Gør vi ikke? Jo, det gør vi da, Albert. Ja, vi klarer os også to. Vi klarer os. Det finder I ud af? Vi klarer os. Ja, fordi... Men Albert og jeg klarer os. Ja. Men skal vi prøve at få lavet sådan en indkøbsliste så? Ja, det kunne vi det. Det vil jeg gerne. Skal vi hjælpe ham med det? Ja. Godt.